er menuen i displayet rigtig simpel. Styres via den her DSC controller her, som er ekstremt brugervenlig. Man har både sådan en transport mode nu her, hvor at man bruger til udfold og indklapning der til transportstilling. Og så kan man trykke over, så kommer du over i sprøjtemoden, hvor du har nem og bekvem dine mængder per hektar, din luft, mængder, hvad du vil køre med. Du kan betjene pumpen her via sådan en undermenu med de forskellige ting, hvor man samtidig også har vasken. Så det hele er lavet meget overskueligt og meget brugervenligt, og så er den i alle de sprog, hvor sprøjten den kører.